God eftermiddag, og velkommen til den anden time. Det er mandag den 29. i 9.08. Det sjove ved den her dato er jo, hvis man vender den om, så giver det den 81. i 9. 1951. Ja. I weekenden Ikke så mange, der tænkte på. var der Ja. de konservative Folkepartis landsråd. Og vi har virkelig siddet og kigget og lyttet og set igennem fingre. og tænkt, er der noget, vi kunne napse herfra? Men det er lige så kedeligt som Socialdemokraternes landsmøde. Seneste er faktisk endnu kedeligere. Der sker bare ingenting. Andet end at de er glade selvfølgelig, og de valgte Lene som formand. Og Sagde farvel til Bane. så det var ligesom det, kan man sige. Og dog. Fordi det var jo ellers tid til, at de unge og yndige kræfter i partiet kunne tage over, ikke? Ja. Og jeg læser nu op for det, filosofen, eller nogle andre har skrevet ned. Lene Espersen holdt sin første tale som formand, og efter hendes inspirerende og vittige tale skulle festen ellers i gang. Og hvis der er nogen, som formår feste, så er det partiet, der deler farve med den lige så festlige spralske virksomhed, Mærsk. Det er jo ikke helt præcist. Passer så ikke, de har så konservative har mørkegrøn, men lyseblå. Men fuck det. Bare musikken spiller, ikke? Lige netop. Godt nok. Det er filosofen. Så fandt vi ud af, hvem der havde skrevet det oplæg. Det, der så sker søndag morgen... og lysblå, det er så tæt på hinanden, som det kan være. Men efter de har... Det er jo begge to farver. Ikke, lad os nu være ærlig. Det er jo begge to fucking farver. Ja, men det er rigtigt. Ja. Efter de havde festet lørdag nat, så skulle det jo ligesom i gang søndag morgen. Ja, og hvem sætter man til det? Helge Adam Møller sætter man ind Manden, til at være. Der har rullet en ost gennem Næstved bymidte. Han skal nu... Jeg har et billede, og den dag han bliver statsminister, så kommer det, der dukker det billede op, Helge. Med meget korte bukser, hvis jeg må have lov til for det. Det er Hans Monica Lewinsky. Ja, yeah. I did not have sex with that cheese. Helge Adam Møller er blevet sat til ligesom at vække forsamlingen op, kan man sige. Yeah. Og det gør Helge ved, at han laver jokes, han laver morgengymnastik. Han laver sjov. Og han er sjov. Godmorgen alle sammen. Det var godt, så nu skal I alle sammen rejse jer op. Op med jer. Det bliver kun 2 minutter at komme op på tæerne, og så langsomt armene højere og højere og højere, hvis der er nogen, der kan nå. Jeg skal lige sige, jeg har været i praktik inde på Christiansborg en gang. Ja. Og så var det der, hvor... kan du huske besætterne? Ja. Det var før, de fik et hus. Ja. Så havde de besat Christiansborg, og så var det jo, at så... Det var ret nemt at komme ind i Christiansborg dengang. Så løb de efter, de havde besat, så løb de igen. Og den eneste, som forsøgte at nedlægge nogle stykker og lægge med noget benlås, det var osterulleren fra Næstved. Han stod, hvorfor er der ingen, der gør noget? Man prøver at manden er soldat for fanden. Ja. Det ligger så dybt i ham. Det her er ikke bare et menneske, det er også en mand. Lige netop. Prøv at høre. Starter du? Nej, ja. På loftet, så får de gratis frokost i Snapstinge, og så går vi ned i knæ. Også dem med kunstige hofter. Og op igen, og ned i knæ. Og så kommer en af de svære. Nu skal I svinge. Vi er konservative. Vi starter med højre arm. Højre arm. Og hurtigere. Og hurtigere. Og hurtigere. Og hurtigere. Og så til ære for Willy Søvndal. Det er den eneste gang, vi omtaler ham i dag. Så tager vi også venstre arm. Venstre arm. Venstre arm. Venstre arm. Og så tager vi dem begge to. Sådan her. Sådan her. Sådan her. Og så slutter vi med at gå ned i knæ. Og så siger vi konservative. Tak for hjælpen. Selv tak, Helge, dreng. Jeg kan også godt lide, at Helge starter med højre arm. Det gjorde de også i 30'erne, gårdene dengang, da de rendte rundt jo. Velkommen til anden time af mandagens udgave af Spejderne. Ja, de flyver